I denne lille film vil vi vise jer, hvordan I logger jer ind på jeres profil, samt hvordan I tilmelder jer de forskellige events, som vi laver i løbet af året, og som I kan tilmelde jer til. I starter med at gå op i højre hjørne, klik på login, skriver jeres brugernavn, samt jeres kode, og klikker på login. Nu er I logget ind på jeres brugerprofil, så går jeg op i øverste linje og klikker på Events. Nu kommer I ind under alle de forskellige events, som vi har, og som I kan se, så ligger de oppe i øverste linje. Så kan I eventuelt trykke på generalforsamling, så kører den ned til generalforsamling. Så står der tilmeld og læs mere, så klikker I her, og et nyt billede kommer frem. Nu skal I sådan set bare klikke på, at jeg accepterer mit fulde navn på deltagerlisten, samt acceptere betingelserne. Og klik på tilmeld her. Kommer et nyt billede op med en kvittering for gennemført af tilmelding, og der vil nu blive sendt en e-mail til jer om, at I er tilmeldt.